Det er episode 10. Hvad er der i? Penge eller pap? Vi skubbede videre, og det gik ikke særlig godt i sidste episode. Der var simpelthen et Palossand EX. Det var altså det eneste hit vi fik sidst, hvilket som sådan ikke var super godt. Men forhåbentlig har vi mere held, når vi skal åbne de sidste 5 pakker. Ikke nok med, at det er den sidste episode af vores lille miniserie, vi har kørt her, de sidste 3 episoder, så er det også et jubilæumsafsnit. Det er nemlig episode 10 af Penge eller Pap-serien. I har taget rigtig godt imod det, og virker til, at I rigtig godt kan lide serien, så det vil jeg selvfølgelig fortsætte med. Næste video, der bliver lagt op, vil være en sammenklipning af episode 1-10 af Penge eller Pap-serien, så I kan få et rigtig godt overblik over, hvad vi har pullet. Videoen vil kun blive lagt op på YouTube, da man maks kan lave 10 minutters videoer på TikTok. Så gå ind og følg min YouTube-kanal, Pocket Tross, hvor der både bliver lagt korte og lange videoer op. Og med det går vi ind på de 2 sidste pakker. Kom så, giv os et hit. Hvad er det, jeg kan spotte? Der var et hit! En Megaton Blower. Et lille hit, men det er bedre end ingenting. Lad os se, om der er noget Last Pack Magic tilbage. Og vi slutter af med en Tabu LA. 2 hits på 15 pakker. Det er ikke særlig godt.